Kyn, Jesper Teslak Larsen, Luis David Vasquez Velasquez fra Esbjerg og Christian Vilstrup gerne finde til briefingteltet. Det bliver et af de hurtige heat, det næste. Vi skal i gang med heat nummer 18 her, og du har Jørgen Strøm, der står derovre. Kom så! Godt gået! Allerede nu! Bare det at deltage, det er jo en fest. Så er plastikbøtterne ved at være på plads. Lars Simonsen, så er der Jørgen. Jesper Nielsen, Ed Bølko Visser og Michael Nør ude på pontonen klar til heat nummer 18. Så bliver man inviteret ud på pontonen, når man ved, at det hele ligesom er gjort klar. Og når jeg står her og tager tøjet af, så er det bare at være fuldt koncentreret. Det er også noget, man skal træne. Lars Simonsen i heatet her har jo selv haft fornøjelsen af at gå og bygge banen her de seneste par dage. Og det kan være en fordel ikke at have så løse shorts på det her herre, fordi et helt vildt stramme shorts, det gør, at der ikke kommer vand ind imellem hud og shorts. Ja, vi snakker jo lidt sekunder og millisekunder her, ikke? Nu ser du, at der er en, der lige var nede og dyppe brillerne i vandet. Og det er simpelthen fordi, så får det samme temperatur som det vand, du skal ned til, så dukker det ikke. Nu er der ikke så mange af dem, vi tidligere har filmet, der har haft briller på, men det er i hvert fald en god idé. Så er det jo bare at træde ned i vandet. Kvalifikation, der blev omtalt i seneste heat. Se, nu ser jeg, at brillerne bliver sat på derovre på bane 1. Og det vil jeg også sige. Sæt dem op. Gør det hele parat. Kom så. Så om lidt så bliver der sagt, go in the water. Vi venter med spænding. Go to the water. Så træder man ned. Glæd dig over vandet. Mærk temperaturen. Vær koncentreret. On your marks. Og så bliver det. Se, der var lidt sen start her. Kom så. Altså heat nummer 18 med Jørgen Strøm, Lars Jesper Nielsen, Ed Bølko Visser og Michael Nør, som vi har sat i gang. Fantastisk stemning. Ej, det er så godt. Og prøv lige at se kulissen. Der er kommet mange flere mennesker til over det hele. Ej, hvor er det hyggeligt. Hvor er det godt. Jeg håber altså, du får lyst til at prøve det her. Eller gøre det. Eller gøre dig i det. Godt svømmet.